Yeah, to be here in Bangkok. One night in Bangkok. Jeg er lige i øjeblikket ved siden af Khao San Road. Der kan man, hvis man kan sige, ja, i enden af Khao San Road, der ligger der et rimelig stort tempel. Og det er et rimelig stort tempel, det er det, vi ser inde bagved her. Der var jeg lige at gå før, i gamle dage kunne man gå ud igennem templet og ud på den gade her. I gamle dage var der heller ikke alle de her butikker i den gade her. Ja, yeah. Yeah. Action, action. Duk, David. Action, my action. My name Dodo! Where are you from? Denmark, up. Oh, Denmark. Oh, somebody come. You speak Thai? Yes, I speak Thai. How old? Denmark. Hope they hike in. Okay, okay. Man, man. Video open, any in Denmark. Live short, live short. Live short. Live short. Oh, no. Moe, moe, moe. Denmark, good sådan, football. Sådan, okay, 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 no? Okay, kom bag den den gang. Ja, det er. Kan man spille et tuk med? Okay, med lo, du går på mig meget her. Ja, ja, ni, ni. Åh, oh, på mig mere eller hvad? Ni. Hej med dig. Ja, de vil gerne snakke. Det får de også lov til. Så var det kap. Bare nej kap. Kom med bare nej. Mange bare nej kap. Okay, koppen kap. Par på dem. De vil alle sammen gerne ud og køre en tur med Holm. Men jeg skal ikke ud og køre nogen steder her. Jeg skal jo ud og gå lidt rundt. Det dufter skide godt af brød her. Ja, men det er jo helt fantastisk at komme ind og se det hele livet, hun renoverer på den måde her. Og jeg kan bare sige, tak for mig. Kap, var det kap? Jeg kan bare sige, at i gamle dage, der så det slet ikke sådan herude, lige her. Men ellers vil jeg sige, der hvor jeg har været her til morgen og i går, i de små stræder, det kan jeg altså ikke følge med udånd. Det er udånd sgu renere, pænere og mere opgraderet end det her i Bangkok. Men lige her hvor jeg går nu, der er det rimelig okay. Det er en gade i enden af Khao San Road, hvor der ligger et kæmpe stort tempel. Der plejer jeg at kunne gå igennem det tempel og ud på den gade her. Det kan jeg ikke mere, det er blevet lukket af, det er blevet renoveret. Gjort i stand. Nu skal man, ja, det er sådan der løgn, fordi du kan se her, der er en dør der, den har jeg jo selvfølgelig bare ikke set, da jeg gik rundt på den. Vi lige prøver at tage et tjek ind i tempelområdet her, det er sådan nogle stræder med den slags lørentag tagkonstruktioner her. Ja, ja, ja. Hej kong, hej kong. Jeg fortsætter rundt på min tur. Og oplever en masse restauranter, som er blevet lavet selvfølgelig til turister. Nu er jeg kommet godt ned i de hjørne her. Og ja, så hvis jeg ikke lige snakker hele tiden, så er det fint, mine øjne de står simpelthen bare pivåbent. Og ser på alle de ting, som det ikke var her dengang. Den her bambusbar var her. Den er meget, meget gammel. Det kan godt være, den er renoveret, men den har været her i lang, lang tid. Prøv lige så her engang. 180 baht fra den samme ret, som jeg giver 60 baht for i Udon. Så 180 baht fra den samme baht, så er den da også betalt. Kaffe 35 til 50 baht. Ja, 35 baht for en kop kaffe, det er okay i Bangkok. Jeg fortsætter på min tur. Kom på mig, kom. Det er jo selvfølgelig små morgenrestauranter her i Bangkok. Nord-Bangkok, tæt på Thanon Khao San. Prøv mig til nye ECB til lave. Men det er meget nogle navn lave. Jeg har været her for cirka 20 år siden. Og så har jeg bare ikke været her siden. Så derfor er det jo en
kæmpe fornøjelse at vade rundt her på de samme fliser og på de samme sten, som jeg gjorde med mine gamle venner, mine gamle kammerater fra Vejle, da vi lærte alt om Thailand, da i starten vi kom her, der var vi i hele det område her af Bangkok for at lære, for at bo, for at være med, lære det thailandske samfund at kende. Og så har vi ellers draget ud hver, især herfra. Og jeg er så endt i Udorn. Godmorgen. Og andre har endt i Danmark og i Nord-Thailand. Lidt forskellige steder. Men ellers så er det jo bare... Ja, det er meget dyrt her i Bangkok. Nogle ting er dyre, andre ting det er okay i pris. For eksempel, vi kan tage en tjekker her. Der koster en ret 50 baht. Det er jo ikke dyrt. Det er jo ikke dyrt. Det er jo heller ikke en fin restaurant. Men man kan få alle mulige priser, det har du ret i. De dyre, de billige. De gode, de dårlige. Den gade, jeg kommer ned på her, det er den, vi kan kalde på siden af templet. Jeg kan huske, vi sad og spille... Når de havde thai-boksning i tv, så kunne vi spille på blå og rød. Der sad vi ligesom her, hvor de her boede er nu. Og så tv. Nu er det blevet grillshop. Alle mulige forskellige retter mad kan man købe her nu. Men vi sad og lavede vægemål på de der thai-boksning-kampe. Hvem vinder? Kan du smide 100 baht eller 200 baht? Og så... jeg tror faktisk, det er lige hen, jeg bor en gang også. Så. Vi får se, om der stadigvæk er guesthouse. Jo, så kan man spille på de her thai-bokser. Hvis du smider 100 baht, og du vinder den rigtige farve på dem, så får du 100 baht. Altså 200 baht tilbage, og vinder 100 baht. Det gjorde vi hver gang, der var thai-boksning. Det var skiske. Jeg tror et eller andet sted her, der var der guesthouse dengang. Det er sådan nogle gyder, gader. Og så går det ind. Faktisk, bag ved det gitter der. Det var der også, jeg kan huske den vandhane der. Ja, det er sgu meget sjovt at komme tilbage og gå her i Bangkok. 2018. Det var i 89 og i 90. Jeg kan huske årsagen til, at jeg skulle bo her i 5 uger. Det var, at jeg var med Aeroflot ude. Flyselskabet Aeroflot fra Danmark af. Da jeg så skulle hjem, så havde de ingen brændstof. De fløj bare ikke. Så da jeg kom i lufthavnen, så kunne jeg ikke komme hjem. Så tog jeg tilbage her til Bangkok, i den gade her faktisk. Og så måtte jeg jo spørge om arbejde. Jeg havde 17 baht i min lomme, resten havde jeg købt varer og sendt hjem. Så der var ikke ret meget at gøre med. Så fik jeg arbejde som portner. Det tjente jeg jo ikke rigtig nogen penge ved. Det kunne jeg få lov at sove der gratis. Ved at hjælpe med. Så begyndte jeg at lave grillaftener. Så jeg lavede grillaftener for turister. Og der lavede jeg omkring 100-200 baht hver aften. Så kunne jeg komme til at ringe hjem til min far og sige, at jeg kommer sgu ikke lige hjem. Fordi at mit flyselskab, det er gået ind om hjem. Det var faktisk lige nøjagtigt her, hvor jeg står her. At jeg har boet og arbejdet. Fordi i etage her har jeg boet. Helt vildt mærkeligt. Jamen, jeg laver lige en coordination, hvor det her det er. Så vil jeg prøve at spørge, om de ikke har en kop kaffe. Vi kaffe er meget op. Kaffe er lån. Kaffe er lån. Ved du ikke? Kaffe er lån, vi kaffe er meget op. Kaffe er lån nu. Kåk er gerne. Så får jeg lige en kop kaffe.
Og så vil jeg lige tage en slapper her. I de her gamle, kendte omgivelser. Så tak for nu. Vi ses senere. Jeg smider lige en location ud på nettet.